Velkommen til Proaktivs vaskeri. Det er mig, der står for det her. Jeg kan fortælle, at det her det er nogle gashætter, som vi skal vaske for over i Middelfart. Så nogle små gasser. Det jeg sådan set startede med at gøre, det er, at jeg tager fra pallen her. Vi arbejder med 2 forskellige slags. Vi arbejder med en lille, som vi plejer at sige. Det er nemt også at vaske af. Og vi har en, der er let. Sådan let. Mere praktisk. Dem tager jeg sammen. Dem sætter jeg så over i noget, der hedder vaskebjørnen. Så sætter jeg den her ned. Og så lukker jeg foran, og så tænder jeg. Og så kører den så i de første 10 minutter, hvor at, det så lige kan køre igennem, inden jeg så begynder rigtig at vaske. Og det bliver så vasket af med nogle forskellige ting og sager, som det kan bruges til. Det bliver så normalt noget, jeg kan vise senere på et tidspunkt. Hvilke produkter bruger du? Jeg bruger sådan noget som sådan noget rigtig, må man hellere sige, sådan noget så rigtig skrab noget, som der kan få det af. Jeg kan vise for eksempel sådan en her, hvor jeg bruger til at så gøre det rent med. Vi har også en, der er sort, som der er lidt mere kraftig, som tager det meste af det. Og så har vi jo sådan en svamp her, som vi også bruger, hvor som vi lige kan få det værste pelledater, hvis det er sådan, at de sidder helt fast. Og så kan jeg fortælle, at vi har sådan her, at vores vaskebjørn her, den skal have 3,5 spand vand og 3 sæbe i et kop. 3 kopper sæbe? 3 kopper sæbe, og så 3,5 spand vand. Inden man starter på det. Og så tænder man så selvfølgelig op på den her år, hvor så den kan komme i gang. Og den kan varme op. Så kan jeg så sige her, de her 2 her, det er nogle, vi har vasket, og der har vi så det, at vi har for eksempel dem her. Det er sådan, at vi har et palle med 200 styk i, og så hvor vi så, det tager, hvis man er en person, så tager det lidt længere tid, men normalvis så tager det 2 uger. Og så har vi jo selvfølgelig den her, og den tager så lidt længere tid at gøre ren. Den har jo så en palle, hvor der ligger 100 i, hvor der ligger sådan nogle små hætter heromme på til det. Og det er så 100 stykker hætter og 100 stykker til dem her. Og så kan jeg jo så vise her, altså det er lige så stille og roligt. Ja. Det er sådan et lille gas, det er det der. Så vi putter lige over her, og så bliver det lagt låg på her, og så kommer det til at se ud, når det hele er færdigt. Ja. Mange tak.